Vi er kommet til et sted, hvor der er i hvert fald rimelig meget flod. Vi har tænkt os at komme ud og ride, men det kan vi jo ikke komme til på grund af vores bil. Den kan simpelthen ikke komme over det her. På grund af, der er strøm derude, og det kan godt finde på at blive 1 meter dybt. Så vi har et lille problem her. Og det har taget os næsten en time bare at komme herhen. Så vi er nødt til at køre hele vejen tilbage og lave en omvej. Så vi har lidt et problem. Men vi turde heller ikke at tage bilen igennem vandet, på grund af det kan godt være, det måske lykkes. Men det tror jeg så ikke, vi turde. Og hvis det gør, så kan vi ikke gøre noget som helst. Så er vi bare siddet fast i næsten hele dag. Så vi har lidt et problem. Der var noget, der råbte derinde. Hvad var det? Og så også stenene dernede. Æv. Så de er jo